Her fortsætter Frederikshavn Lokalradios udsendelsesrække, hvor vi besøger spændende steder og spændende mennesker i vores sendeområde. Og i dag, der skal vi på efterskole. Den følgende optagelse er fra oktober måned 2020. Jeg hedder Susanne Lynch Dunville, og lige nu, der er jeg på vej til Stidsholt, nærmere betegnet Nordjyllands idrætsefterskole i Stidsholt. Den hedder vel Stidsholt Efterskole. Men det er altså en idrætsefterskole, og jeg fornemmer jo, at hvis unge mennesker de vælger at tage på en idrætsefterskole, så er det fordi, at netop idræt har deres interesse, og ikke, om man så må sige, blot en efterskole, hvor man kommer væk hjemmefra, og hvor man møder en meget god, hyggelige mennesker, og man har nogle valgfag osv., men hvor man måske specifikt går op i idræt på den ene eller den anden måde. Det glæder jeg mig til at høre en hel masse om. Jeg skal starte med at møde med forstanderen, og jeg regner med, at det her det bliver et rigtig, rigtig spændende og interessant interview, og forhåbentlig får jeg lov til at komme rundt på skolen, måske endda møde nogle lærere, og ikke mindst nogle elever. Det finder vi ud af lige om et øjeblik. Jeg ved, når vi synes, at jeg henter noget kaffe, så kan det giver meget larm. Overhovedet. Det giver bare stemning. Det giver bare stemning. Ja. Andreas Larsen, ja. Forstander her på Stidsholt. Ja. Idræts efterskole. Ja, det er korrekt. Tak fordi du var kommet. Jamen, du er meget velkommen rundt på skolen og kigge, hvad det er for et sted. Og så snakke lidt omkring, hvordan det er at være idræts efterskole. Vi kan bare lade stå, at vi kommer ned på weekend. Skal jeg holde den? Godt stå her. Ja, det kan sagtens stå her. Der skal jeg ikke. Så har vi kaffe med. Ja, det kan vi godt. Det kan vi godt gå en lille runde med. Ja, det kan vi sagtens. Ja. Så er vi altså i kantinen nu. Ja. Eller spisesalen, som det hedder på efterskolen. Og her er eleverne, som du kan se, så får de deres efterformandsservering her. Sidder og spiser tre hovedmåltider. Men det vil sige, de har faktisk fået morgenmad? De har fået morgenmad, og de har fået formiddagsservering. Okay. Så der er sådan et par serveringer i løbet af dagen. Så her, det her har vi vores store fællesrum, ja. Som jo er det rum, hvor man ligesom, hvor de er efterskoleelever sammen. Hvor de kan spille pool, de kan bare ligge og hygge, som drengene ligger oveni og hygger. Ja. Og så går vi ned langs det, som er vores fordelingsgang, der ligesom forbinder hele skolen. Ja. Og her, det de kalder en kærestevæg. Hvor eleverne, de er ligesom alt efter, hvordan de har deres... Det er åbenbart så noget, man har på efterskole. Ja, det er noget, man har på efterskole. Så tror jeg, at alle efterskoler har en eller anden form for kæresteved, hvor at eleverne er fordelt og hænger sammen på kryds og tværs. Okay. Så eftersom man er kærester til. Og det, jamen, det kan jo nærmest ikke undgås, kan Nej. Det? Nej, det kan det ikke. Det er jo en del af det at gå på efterskole. Det handler også om at danne relationer. Og når man danner relationer, jamen, så er der nogen, der bliver ekstra glade for hinanden. Tak for det. Nå, det var det, jeg glemte. Ja. Og her har vi så billedvæggen over, hvordan skolen, hvad der sker i løbet af skoleår. Det er vores form for dokumentation. Hvad er det faktisk, et skoleår er her på skolen? Jamen, et skoleår, det er jo en masse oplevelser, som skaber en ny identitet eller udfordrer elevernes identitet. Derfor starter vi jo også skoleåret med sådan noget, hvor vi skal lære hinanden at kende og laver en hel masse teambuilding og samarbejde sammen. Meget af det, der foregår på efterskole, handler jo om fællesskab og sammen. Altså ordet, hvad vi skal, når vi gør tingene sammen, så bliver vi dygtigere. Og værdien i at gøre det sammen. Og det gælder personale, elever på kryds og tværs. Og vi kommer jo med 120 forskellige historier, når eleverne starter. Og så skal vi jo have dem til at blive et hold. Og derfor er det også der, hvor vi starter. Med sådan et fællesskabsskabende arrangement, bruger vi 4 dage nede på Rønbjerg, fra tirsdag til fredag, hvor vi er dernede sammen. Altså det er ikke her, det foregår? Nej, det er ikke her. Det foregår nede på Rønbjerg Feriecenter, hvor de bor i hytter og laver alting, alting i små grupper og store grupper og på mange forskellige måder. Det er en fantastisk tur, hvor eleverne får dannet elevholdet. Og det er der, vi starter, når vi sådan er på tur. Så har vi... Jeg skal lige spørge dig, fordi når nu I så starter på sådan en tur, lægger I så mærke til, om de unge, de rent faktisk er vant til at samarbejde og være sammen, eller om de er det der, som vi siger. Det gør vi, og nogle af dem er jo vant til det, nogle af dem har vi også, men heldigvis har de fleste jo en forventning om, hvad det vil sige at gå på efterskole. Ja. Så de ved jo godt, at det at være på efterskole, det er jo et spørgsmål om at hænge sammen. Ja. Men vi må også være ærlige at sige, at for nogle er det også et chok.
selvom man måske op i hovedet har tænkt det her med, jamen, hvad er et efterskoleår, og man glæder sig til at være sammen, så betyder det jo også det, at man altid er sammen, at der er mindre tid, hvor man er sig selv. Og dem, der har meget behov for at være sig selv, eller skulle sætte egne regler eller andre normer, de har det jo rigtig svært i starten. Nogle kommer over det, og nogle stopper, okay, inden vi er kommet i gang. Vi er faktisk en skole, som det er ikke mange elever, vi beder om at stoppe, men de fleste de stopper, fordi de ikke kan se sig selv som en del af fællesskabet. Ja. Så sådan i de første måneds tid, der er der sådan en ret stor svingdør på en efterskole, eller i hvert fald på vores efterskole, hvor nogen også er startet i gymnasiet, som så vælger at sige, ej, jeg vil have efterskoleåret med, og så kommer de. Så vi har, det er ikke sådan, at vi er på plus-minus-siden, der er det cirka det samme, vi er i dag, som vi var, da vi startede, men det er nok været 10, der er gået ind, og 10, der er kommet ud. Okay. Så det. Så der er altså, der er en. I starten, nu de sidste par uger har der ikke været, så stopper det. Altså, og det plejer vi at sige, det er efter Rønbjerg. Jamen, så er det jo, så er vi på skiferie, det må du endelig ikke sige, så er der nogen af lærerne, der bliver sure, men ja, det er en ferie, men det er nok en skitur. Ja, vi hygger os og er oppe og lærer at stå på ski, og alle lærer at stå på ski, det plejer jeg altid at sige. Halvdelen er nybegynder, og halvdelen kan i forvejen, men når vi er færdige, så kan alle, har alle en forståelse for det at bevæge sig på ski. Og det er jo igen fællesskab, som alle billederne her også, altså det. Det er jo ligesom meget det der med at være sammen i hytten og i kulden, og altså det er bare fantastisk. Det er jo igen. Og hjælpe hinanden uden at gøre alt for meget. Præcis. Krim, eller hvis man gør det, så gør man det på en god måde. Lige præcis. Ja. Og det er jo igen det der med, at vi skal løfte i flok og være sammen om de ting, vi får. Altså, det er fantastisk. Ski er jo bare. Ski så, er fantastisk. Ja, det må vi sige. Det er, og os som gruppe, og det med at lære hende. Lige præcis det med at lære nogen, der ikke kunne noget. Så en masse billeder fra sådan, hvad der er foregået i løbet af et skoleår. Fjollede billeder og seriøse billeder og igen arrangementer, som vi har gjort på kryds og tværs. Det er jo billeder fra sidste skoleår. Det er vores idé er jo så, at vi udskifter, som når tiden er gået på i det her skoleår, så bliver det fra det her skoleår også. Ja, det er jo fint. Ja, så det er det der. Men det blev lavet i. Det var noget af det gode, der corona bragte med sig der i foråret. Der var det der, vi fik ideen til at gøre det på en ny måde. Derfor der lige mangler et enkelt billede i midten. Det er jo. Men altså, det, ja, det er fedt. Det er super dejligt at være en del af en efterskole. Også som voksen. Og ja, når man kan se glade elever, så det er jo det, der er drivkraften for at være forstander på en efterskole. Men du er ung. Jo, altså, tak. Og det tror jeg nu, at jeg var inde og kigge på medarbejderlisten inde på jeres hjemmeside osv. Så det er jo en ung, et ung team mere eller mindre, ikke? Jo, vi har ganske få, der er over 50, det må vi være ærlige at sige. Ja. Så på den måde er det. Og det er måske også lidt det, at efterskole. Jamen, det er lidt svært at sige, fordi i min tid er der jo ikke sådan, at. Ja, vi har sidste år sendt en, der har været her i 35 år på pension, og der anser man jo en ny i stedet for. Men ellers så kan man sige, så har der nok været sådan et slip i 90'erne, hvor efterskolerne jo ikke var så populære, og derfor er måske ikke rigtig nogen ansatte for den tid. Der er meget få ansatte for den tid, der er hængt fast, så de fleste er jo ansat. Jamen faktisk inden for de sidste 15 år, og man ansætter typisk ansat yngre lærere, og det vil sige, derfor er der er rigtig mange lige omkring de 40 ansatte her, og så er der en del, der er yngre, og så er der nogle få, der er omkring de 50. Men ja, men generelt kan man godt sige, det er et ungt gennemsnit på. Ja, og så er der også mange af det her med, at man drømmer om, man har selv gået på efterskole, og man drømmer om at blive arbejde på en efterskole, og det er jo et meget varieret job. Det er jo ikke et 8-4 job, og det vil sige, det er jo sådan lidt en livsstil, og så er der nogen, når de får familie, og det kan blive svært at få til at hænge sammen. Og ja. Men altså nu lige nøjagtigt, den her efterskole, der nytter jo altså heller ikke noget, man er 75 år, vel? Altså, nej, man kan jo sige, når man er. Jo, jamen det er jo det, der er nogen faktisk også fejlagtigt, tror jeg. Altså selvom vi er en idrætsefterskole, så handler det jo meget om nogle enkelte linjer. Vi har jo også undervisere, og man kan jo sagtens være underviser på en efterskole og ikke kunne hoppe rundt. Vi vil jo faktisk gerne have en mangfoldighed også i vores personale. Så faktisk vil jeg sige det sådan, at vi måske har fået ansat lidt for mange, som ligner hinanden. Altså så for mange idræts. Vi vil gerne også spejle samfundet i et idrætsligt perspektiv, og det vil sige, der skal også være nogen, der laver det mere traditionelle klasseundervisning og sådan noget. Og i øjeblikket har vi rigtig mange ansat, som er nogen, der er gode til at hoppe og danse og lave aktive ting. Så det er sådan ikke. Det gør ikke noget, at vi har det hele. Det er også, der er også nogen, der bliver bange på en idrætsskole, så laver idræt hele tiden. Jeg tror, hvis du spørger vores elever, så er det selvfølgelig 4 gange om ugen, de laver idræt af en eller anden funktion. Men altså, det er jo halvanden time. Kun 4 gange om ugen? Ja. Det er ikke hver dag? Nej, det er faktisk ikke engang hver dag. Der er en dag om ugen, hvor man ikke har idræt. Så på den måde er det ikke, men man kan sige, man kan jo ikke holde til at træne ret meget, men når man træner intensiv håndbold eller fodbold, så de, altså på selv på eliteplan træner de jo heller ikke mere end 4 gange om ugen.
der skal jo også være tid til rest. Så det vil sige, det er en 6-8 timer om ugen, de træner, og så spiller de måske en kamp. Så det er slet ikke så vildt. Så kan man selvfølgelig lave alt muligt andet idræt også. Der er jo nogen, der laver idræt 20-25 timer om ugen, fordi de bare er i gang hele tiden. Ja. Men der er også nogen, der bare koncentrerer sig om sin linjefag og sin skole og bruger tid på det. Vi har for eksempel også her 20 ordblinde elever. Aha. Som vi arbejder med og har lavet et super godt setup for inklusionsordninger. Og så vi synes faktisk, at vi har en rigtig mange folk i efterskole med idræt som det der, eller en idrætsgren som det, der binder det sammen. Jeg så også, der var noget, der hedder det e-idræt eller e-sport. Ja, vi har nogen, der dyrker computer eller e-sport på et højt niveau. Og det er bare for, alle kan forstå det, kan man sige. Men altså, de går op i det, og er dygtige til det, og vil vinde, og har. Men det, der er specielt for vores e-sportslinje, det er, at man skal være fysisk aktiv i løbet af ugen. Man kan ikke bare få lov at sidde og spille computer. Man skal faktisk også ud og dyrke enten en holdsport, eller fitness, eller noget i den stil. Det var da en god. Så vi vil gerne have, vi respekterer og accepterer, at e-sport, det er et dybt seriøst idræt. Men vi tror på, at man som menneske også får noget af det, hvis man bruger sin krop, ikke kun til at sidde foran en computer, men også sådan rent fysisk er ude at være i gang. Jamen, vi kom til at snakke her forleden dag, nogle bekendte og jeg, om at om, ja, ikke i vores tid, men om nogle 100 år, så har vi ingen ben. Nej, det er ikke. Det skal vi ikke bruge mere. Nej, det kan man jo godt frygte. Ja. Men det tror vi heldigvis ikke på. Vi tror faktisk på, at hele kredset er vigtigt, og vi kan også se, at dem, hvis man kigger de allerdygtigste inden for e-sport, så er det faktisk, det er sådan et billede af nogen, der faktisk er dygtige, og man kan sige, at de er så også veltrænede unge mænd. Det er ikke prototypen på, hvis man sådan skal karikere en e-sportsudøver. De er faktisk fysisk veltrænede og går ved, at for at holde hovedet klart, skal man også holde kroppen klar. Ja. Og det er jo en læring, man skal i gang med. Ja. Og det er det, vi gerne vil lære vores e-sportsudøver, at det hænger sammen. Der er heller ingen chips og cola og sådan noget i vores... Der er lige at ryge bordtennisbord. Så den del er også vigtig. Jeg kan se, at også her bruger I citater. Ja. Mange citater. Ja. Det, hold da, nu kommer vi ind. Nu kommer vi ind i en hal, der er meget mørkt, men der skulle lige så gerne tænde, når vi kommer ind. Ja, den er stor. Ja, der er jo en fuld funktionsdygtig hal, som 40x20 meter til håndbold og badminton og... Ja, så er der også diverse, hvad hedder det, valgfag, bordtennis, basketball, volleyball bliver spillet hernede. Så der er gang i hallen. Nu er der jo så ikke lige nu, men ellers så er der ellers gang i hallen 24/7, vil jeg sige. Du er gammel håndboldtræner og spiller. Ja. Ikke? Jo. Men er det længe siden? Hvad gør du? Altså, er du kun forstander? Jeg er kun forstander. Nej. Og så hjælper jeg til. I dag skal jeg faktisk ud og have en fodboldkamp med nogle elever, og... Jamen, jeg har også været med på håndboldlinjen, hvis de mangler rundt omkring. Så jeg er sådan en, der støder til, når det lige ikke passer. Men, eller vi får. Nu har vi havde to fodboldhold, da vi startede. Nu har vi tre. Jamen, så hjælper jeg med at træne tredje holdet til de kampe, de skal ud til. Okay. Så jeg laver sådan noget småt til. Men jeg så forestiller jobbet. Man skal jo tænke på, vi har jo 30 ansatte. Og de skal jo også, de skal jo også holdes i gang. Og der skal laves, og vi har en bestyrelse, og vi har... Altså, der er jo mange opgaver i forstanderjobbet, men jeg gør faktisk meget i at være tæt på eleverne også, så jeg har også en ugentlig aftenvagt, hvor jeg er med til at se eleverne i deres fritid fra 17 til de skal i seng, så sover jeg her på skolen i vores vagtrum. Så jeg prøver både at være leder, hvor man ligesom har det visionære og det overblik, men også at være nede på jorden og være sammen med eleverne. Sådan man, det synes jeg, det er det helt fantastiske ved at være forstander, at man får muligheden for at være endnu tættere på de børn. Jeg har jo tidligere haft 6 år i folkeskolen som leder, og der kan man sige, at der er så mange administrative opgaver, at det er rigtig svært at være helt tæt på. Ja. Det er noget nemmere her, hvor man kan sige, at meget af det dokumentation, vi skal lave, det ligger i små klumper, og resten af tiden kan vi faktisk bare få lov at lave skole, og det er jeg rigtig, rigtig glad for. Det er fantastisk. Altså, vi bruger ikke ret meget tid, og jeg synes også, at det er det, der giver mig mindst energi, det er altså at dokumentere det arbejde, jeg laver. Ja. Fordi det skal bare... Nu kommer Almas 9. Så det er godt. De skal nok ned og have idræt 9. klasse. Nu skal hallen i spil, så vi går ud af hallen igen. Ja. I må gerne sige det. I må gerne gå ind, der ikke er... Hej! Hej! Så... Jeg har lige bag. Ja, altså, det er vores 9. klasse. De har, når man går i 9. klasse, har man jo fuldkommen de samme
timer, som man vil have på en folkeskole. Og det der er lidt specielt ved at gå i 9. klasse. Og 10. klasse, det er jo langt mere. Der skal man kun have dansk, engelsk og matematik. Resten er nogle valgfag, som vi kan være med til at skabe sammen med eleverne. Ja. Så det er virkelig spændende. Nu synes jeg lige, vi skal gå lidt mere ned ad gangen og se, hvordan nogle af vores elever bor. Ja. Har I så også en decideret... Ja, her bor faktisk kun piger. Ja. Det er et pigeværelse. Det er et pigeværelse. Det er et pigeværelse. Dejligt lyst. Ja, vores værelse er faktisk ganske fine. Mange af vejen, det vi mangler. Og det er jo lidt problemet, det er jo, at vi... at det trænger til at blive renoveret. Altså det er en toilet og bad og sådan noget. Altså, det er jo en løbende udgift hele tiden. Ja. Og man må sige, at lige nu går det godt med at drive efterskole. Men der, når man har en efterskole, der ligger herude på Stidsholt, så kan man ikke rigtig låne nogen penge. Der er ikke nogen, der vil være med til os. Selvom vi har nu penge på bogen og alt det her, så er der faktisk ingen, der vil være med. Fordi man gør det sådan, at man siger, hvis nu ikke der var en efterskole, hvad kunne man så have her? Mm-hmm. Så det er faktisk den helt, helt store udfordring ved at drive efterskole, det er, at vi har mindre gæld, end vi har likviditet, men vi kan ikke låne nogen penge. Det er jo faktisk ikke særlig sjovt. Nej, fordi vi kunne godt tænke sådan, at i stedet for, så bliver det jo klatsløsninger, fordi man kun kan bruge de penge, man har, hvis man sådan var nogen, der... Men det vil sige, at man vil sige, lad os nu droppe den der efterskole, så kan vi bruge det her til noget andet sjovere. Det er det, man siger, det er værdien af det. Og det kan man sige, at hvis det er jo nærmest, når det er herude, så har det jo ingen værdi. Hvad vil de så bruge det til? Ingenting. Det er derfor, de ikke vil låne os penge. Men det vil sige, at de er nervøse for, at efterskole... Ja, vi er jo lovreguleret, så man kan jo ikke sige, at det er jo problemet. Hvis nu politikerne siger, at nu skal vi ikke have efterskole i Danmark længere. Det tror jeg ikke, de siger, men de laver reguleringer, som gør, at det bliver vanskeligt at drive efterskole. Jamen, så hvad har jeg så af værdi i de bygninger herude? Men man må sige, det kan sgu. Så det er faktisk en af de helt, helt store udfordringer, vi har helt konkret. Det er faktisk, at... Og jeg har faktisk også skulle holde møde med Birgit Hansen, både i foråret og nu her i efteråret, men det er jo corona-aflyst, fordi man ikke må holde møder med nogen. Men for at fortælle, hvad er det, der er det svære ved at drive efterskole herude? Men altså, nu ved jeg selvfølgelig, hun laver jo også Skype-møder. Ja, det ved jeg også. Det er jo bare ikke presserende. Jeg vil jo gerne have hende herude og så snakke lidt med. Det er jo, snakke om alle de ting, der foregår. Og sådan. Det er lidt nemmere, hvis man... Hvad føler du, fremtiden er for eksempel sådan et sted som her? Jamen, jeg synes jo, der er kæmpe stort potentiale i at lave, fordi jeg synes, det her er så vigtigt for de unge mennesker. Nu er det kun mit tredje elevhold, jeg er i gang med. Ja. Men altså, den værdi, det giver et enkelt menneske at have sådan et år, hvor man er så afhængig af hinanden og er så tæt sammen. Altså, det kan man slet ikke beskrive. Altså, jeg har jo ikke selv gået på efterskole. Nej. Jeg er ikke sådan vokset op af efterskole-tanken, men jeg er jo drevet af fællesskab gennem alt mit idræt. Og det at prøve det på egen hånd og se den betydning, når jeg møder elever, bare nu har jeg kun haft to elevhold, men når jeg møder dem, det er jo fantastisk. Og jeg møder nærmest, jamen altså det er helt vildt, det er sådan et efterskoleår har givet dem, og den måde og deres forældre, altså det er jo skide dyrt at gå på efterskole. Det er alt for dyrt, fordi der er alt for få, der får muligheden for det. Men om så må jeg bare sige, at dem, der så har investeret i det, de har simpelthen fået så meget med, så jeg kan jo kun opfordre til, at... Er det noget, der bliver prioriteret? Jamen, jeg synes faktisk, at det skulle være... jeg synes faktisk, at det på politisk hold skulle være billigere at gå på efterskole. At man skulle have et større tilskud. Altså, det ved jeg jo godt, det er jo... Men jeg synes, det skulle være for endnu flere mennesker, det at gå på efterskole. Og så sådan, så kan jeg godt lide at være her. Og så sige, det er jo skolen, det er jo natur. Det er, vi har fodboldbanerne over bag ved gården derovre, vi har... Altså, det er bare et fantastisk sted, og så har det jo så meget historie. Altså, skolen er jo, altså, som skole er det jo fra 1901, og så som ungdomsskole fra 1930. Altså, det vil sige, at vi arbejder med ting, der er sådan historisk så bundet til stedet her. En gang var stedet og egnens Stidsholt jo et sted, hvor man kom fra alle gårdene og gik i skole, og der var købmand, og i dag ligger vi midt i ingenting, og ja. Og alligevel så... Ja, det er helt fantastisk lige nu. Det er jo, hvis du ser over på toppen af den, du kan se to siloer derovre. Ja. Det er faktisk dem, der producerer vores varme. Det vil så sige, at der ligger en grisestald ved siden af. Derovre fra, der er der ført rør ned over marken, ud igennem her.
går over på den anden side ind i fire, sådan noget, som fungerer som ligesom jordvarmeanlæg. Hvad hedder det? Jamen det findes ikke andre steder, det her. Nej. Det er simpelthen det er overskudsproduktion. Altså de nedkøler gylden derover, og den nedkøling, den gør så, at de kører det ud i rørene her, og så kommer det ind og bliver lavet som en varmeanlæg her ved os. Så vores er 100% varmet ved overskuddet fra en svinefarm. Jamen det er jo et svinebrug. Ja, så det er jo sådan virkelig natur, altså ja. Det er så på den måde, så det er, der er nogle rigtig fantastiske historier sådan et sted som det her, og vi har et helt vildt godt forhold til vores naboer, og altså så det er det rigtig fede på sådan. Men altså jeg kan forstå, at I går meget op i økologi, så vidt det overhovedet muligt og så videre. Dyrker I selv noget? Nej, det gør vi ikke. Det er simpelthen også fordi det også er noget sundheds et er det økologiske, og vi skal også have nogen til at gøre det, så det kan ikke. Vi går faktisk endnu mere op i det lokale. Vi har både vores primære, det er faktisk, at vi hellere en konventionel gulerod over ved landmanden ved siden af, end vi kører en økologisk i Spanien. Så vi har faktisk bæredygtighed før økologi, hvad det angår, eller lokalt. Det er jo fedt. Så vi har faktisk samarbejdet med mange lokale forhandlere af fødevarer. Ja. Jeg skal altså lige tilbage ganske kort til det værelse, vi var inde på. Ja. Der var tre derinde. Ja. Og to af dem sover ligesom i dobbeltseng-agtigt. Ej, altså de sover, faktisk som udgangspunkt alle tre enkeltseng. Jeg tror, eleverne har skubbet sengene sammen, og så sover de nu dobbeltseng. Fordi jeg tænkte bare, der var ikke meget plads, og hvis man havde tre i sådan en værelse, og piger, sådan, det kunne hurtigt gå hen og blive. Ja, man kunne have lavet som en køjeseng, så havde der jo været mere gulvplads. Ja. Men altså, vi bor i to, tre og firemands værelser, og på forskellige måder, og vi har ikke sådan, det er jo det der med, at når den er fra 1930, så er skolen jo knopskudt på den måde, at det er kommet hen ad vejen. Ja. Det som. Jeg synes, det er fedt, det kan lade sig gøre. Ja, og det må man sige, det oplever vi faktisk ingen problemer med, at det skal nu vi tilbage ved spisesalen. Ja. Men vi er slet ikke rundt endnu. Nej. Og, men det er jo, altså man kan jo godt se, at det ikke er en ny skole, men den er flot og pænt, ordentligt og hyggeligt. Ja, det forsøger vi også hele tiden at sørge for at renovere tingene, som det er sådan løbende. Ja. Sådan at det fremstår pænt og ordentligt. Vi har jo mange gæster, og vi det er jo det, man vælger. Men herinde der har vi så plads til vores fysioterapeut. Vi har bygget her, det var så i sidste år, vi fik lavet et nyt fysrum, hvor fysioterapeuten har en briks, hvor hun kan behandle. Når man har meget fodbold og håndbold, må man bare sige, at der er mange skader i de to idrætsgrene. Så har vi, hvis man skulle være så uheldig at blive skadet, hvis man er på efterskole, så har vi en fysioterapeut tilknyttet, som så... Ja, det er fint. Som så, ja. Jamen, det kunne jeg godt levende forestille mig. Ja, det må vi sige. Hov, det... Så hvis vi går herind, så har vi vores personalrum. Det var det, vi lidt startede. Det var her, vi lidt startede, ja. Og, hej. I må gerne snakke. Det er ikke, men et personale oppe i et vagtrum, hvor nattevagten sover. Nå, det er herinde, når man overnatter, når man har vagt. Ja. Jeg har sovet her selv en gang. Super. Så. Og når man så har vagt, går man så rundt, og vi sådan holder lidt øje med tingene? Ja, det gør man vel, og sørger for, at alle har det godt. Og det, altså, dybest set, så plejer jeg at sige, at det er sådan en fars og mor-rolle. Altså, i fritiden, vi skal sørge for, at man har det godt, og vi kommer rundt og ser alle elever. Ser hvad de går og laver. Og her der her sidder nok nogle elever og arbejder. Ja. Det kunne jeg forestille mig. Eller i hvert fald ligner nogen, der arbejder. Hej! Hej! Arbejder I? Ja. Meget seriøst, helt sikkert. Ja. Man må ikke lige huske på, at man står og streger i panden, ikke også? Ja. Nej, der er ikke nogen. Nå, okay, så de arbejder. Og hernede, der er lige... Det var vores tidligere elevhold i, hvis vi går tilbage til 1900, jo, og hvis vi går tilbage til de første hold, jeg tror, de hænger herovre. Hvis vi går tilbage hertil, så gik pigerne jo i skole om sommeren, når mændene var ude at høste og hjælpe i høsten, og så om vinteren, når der så skulle laves alle tingene hjemme, jamen så var det så, mændene i skole. Så der var det jo delt op i, så sådan startede skolen der tilbage i 1930, da det blev til ungdomsskole. Før det var det almindelige byskole over i et røde hus, hvor der var 10 elever, der gik i skole. Sådan var en skole jo i, og ellers så,
undervisning og undervisningslokaler. Her har vi vores 9. klasse, altså det er jo ganske almindeligt store med smartboards og alverdens ting og sager. Men der er sådan lidt, gammeldags skoleklasse over det, ikke? Jo, herinde. Ja. Jo. Altså det er jo... Det er jo ikke noget, det er jo ligesom man går i skole, altså sådan lidt... Sådan er foregår undervisningen i Danmark stadigvæk, kan man sige, lige meget, hvor man går hen. Men hvordan, nu kan jeg sige, hvordan klarer I hele corona-halløjet her? Fordi, altså, der er jo ikke specielt, det ved jeg ikke, afstanden er der vist. Nej, altså ikke, der er vel bare ganske almindeligt. Alle sidder jo som sammen. Ja, vi har selvfølgelig øget fokus på rengøring, og vi har snakket med eleverne om, når vi er ude. Men i dagligdagen, så er det jo rigtig svært, fordi de jo er på hold på kryds og tværs. Så, hvis vi skulle få et coronatilfælde... Vi snakker meget om, at man skal sørge for at holde afstand til lærerne. Ja. Fordi det er jo dem, der er ude hele tiden. Eleverne er her jo. Ja. Men internt på skolen, der er det i tale på den måde, at det er rigtig svært at sige... hvem der er. Vi har delt dem med bad og toilet, så man sørger for at flyve så små i de der helt nære kontakter. Ja, ja. Men i undervisningssituationer, fodbold, håndbold, hvad man ellers laver, der er det jo umuligt at dele det. Og vi kan ikke dele det på, at man kun går i klasse med dem, der har fodbold og sådan noget, fordi sådan passer det ikke i vores linjer. Altså, det vil aldrig kunne lade sig gøre. Og så kunne jeg forestille mig måske, altså, at lærerne er jo meget bevidste også, når de er ude. Ja. Vi er den største, det snakker vi meget i tale, så vi er, lærerne er jo den største smittekilde til eleverne. For når først eleverne de er her, nu har de jo lige været hjemme, så kan vi jo ikke vide, hvad de har lavet. Men når de er her, jamen, så er der ikke noget, der tilfører dem smitte. Så hvis ikke de har det med ind hjemmefra, jamen, så er det sådan der. Så er det også, der skal passe på løbende. Ja. Men altså, når de har været hjemme sådan en weekend, som vi lige har haft, så kan vi jo ikke vide, om der er en, der har det med. Vi er glade for, at vi nu har nået frem til efterårsferien, uden at få et coronatilfælde. Men er det dit indtryk, at de unge selv er bevidste og helst ikke vil have det? Ja, det tror jeg. Sådan ubevidst bevidste. Ja. Altså, det ligger sådan som noget bagved, især når de er ude, men når de er her, så glemmer de det. Ja, helt, altså, men når de er hjemme... Ja, det tror jeg faktisk, de er meget bevidste, og vi talesætter, nu skal I huske, at... Og, ja. Men altså, de er jo også til en fest, det må jeg nødt til at sige, de er jo også til... Ja. Men jeg tror, at det er... Det der med, at vi snakker om, at de skal sørge for, at så hvis de er til fest, så er de måske kun 10 sammen. Ja. Altså, det tror jeg faktisk, de er bevidste om. Okay. På en, men jeg ved det jo ikke. Nej. Det er jo, ja, vi kan jo ikke gøre andet end at uddanne og snakke og håbe. Er der nogen af personalerne, der bor? Ja, der bor nemlig... Der er, sådan der er faktisk et parcelhus på 180 kvadratmeter lige der. Er det jo ikke så lille? Nej, det er faktisk ikke så lille. Det er den gamle forstanderbolig, som kan sige, det er jo faktisk min bolig, hvis jeg vil. Ja. Men jeg bor i Hjallerup, og det er jeg glad for, og har børn. Man kan sige, det at have børn herude, altså der er jo ikke særlig mange andre børn, så vi skulle ikke flytte til Stidsholt. Nej. Vi blev boende, hvor vi bor. Ja. Men Jonas, vores fodboldtræner, han bor over i forstanderboligen, og Kenneth, vores håndboldtræner, bor over i et af de andre huse. Så vi har faktisk to lærere, der bor på stedet. Ja, det er jo egentlig meget. Det er godt at bo her, når man arbejder der, og man kan bo til en billig husleje, og man kan, og man bor tæt på sit arbejde. Og når man så, jamen, som de er, er uden familie, kone og børn, jamen så er det jo et super sted at bo. Og de har et stort fritidsliv begge to, hvor de bruger alt deres tid. Jonas, han er fodboldtræner i AaB, og Kenneth er håndboldtræner i EH Aalborg, så begge to bruger rigtig, rigtig meget tid på deres fritidsinteresser, så de bruger jo ikke deres hus vanvittigt meget. Så det er rigtig dejligt, at de bor her, og de er jo altid, så ved man, at der altid er nogle voksne tæt på, som ved, hvad der foregår. Så... Hvor mange elever har du her? Vi har 117 elever i dag, tror jeg. 117? Ja, 120 har vi plads til. Vi har plads til 118 i år. Ja. Vi har renoveret nogle værelser, som gør, at vi lige har lidt færre værelser, men vi er jo i gang med at lave en ny helhedsplan, som gerne skulle gøre, at vi har plads til 130 elever. Okay. Det er målet, sådan på den korte bane. Hvis ikke vi sætter et mål om, at vi skal vækste, så dør vi langsomt. Det kan vi jo se. Det er jo noget med, hvad der skal til, for det er rentabelt at drive skole. Ja. Så vi bliver nødt til hele tiden at have muligheden for at vækste bare en lille smule. 120 elever er rigtig fint, og det vil vi gerne være. Men i vores helhedsplan vil vi gerne være 130 elever. Okay. Så vi har sådan et mål om, at vi på sigt skal kunne rumme 10 elever mere. Ja, og hvornår skal vi starte, hvis det er? Jamen, allerede nu, altså fra næste år. Hvis det lige passer. Hvad gør I egentlig for at promovere Stidsholt? Ja, det er jo faktisk et godt spørgsmål. Det er rigtig svært. Det er faktisk det, jeg synes, der er allersværest ved at være forstander på sådan en skole. Det er faktisk det der med at sige, hvordan er det, vi bruger vores promoveringsressourcer, eller vores reklame, eller vores marketingressourcer bedst. Ja.
Alle ansatte er selvfølgelig en del af markedsføringen. Jeg sørger for at fortælle om skolen og dele opslag om skolen, og man må sige Instagram og Facebook og hvad det er. Men så er eleverne jo faktisk som ambassadører, når de fortæller om skolen, er jo faktisk det aller vigtigste. Fordi den gode historie, den bliver jo fortalt videre til andre. Ja. Og det må man bare sige, at kan man få nogen til at fortælle gode historier om os, så vil det, vi bliver målt og vejet på. Altså vi må sige, Stidsholt har ikke de sidste rigtig mange år været helt fyldt. Vi har altid haft pladser, men sidste år startede vi over 120 elever, og det var fedt for første gang i rigtig mange år. Hvad har I jeg skulle til at sige udlænding fra andre dele af Danmark? Ja, helt over for Sjælland. Ja, lige præcis. Det er faktisk der, hvor vi har gjort det. Der, hvor vi først til det her skole har gjort allermest for at se, kan vi ikke få fat i det, fordi vi vil rigtig gerne have nogle flere sjællandske elever, fordi vi tror på mangfoldigheden, og de oplever noget andet, og de giver vores elever noget andet. Så i år har vi faktisk 12-14 stykker fra Sjælland, og det er helt vildt mange. Hvordan klarer de det? De flyver. Aha. De flyver fra Kastrup til Aalborg, eller tager toget. Hvordan de klarer at være herovre. Og de elsker det. Jamen, de elsker det. Jeg tror faktisk, at det jeg oplever ved dem, det er, at hernede, de kan faktisk sænke skuldrene lidt mere. Ja. De kan sådan ligesom bare være. Man behøver ikke være en speciel for at være her. Nej. Alle kan bare være. Fordi jeg tænker lidt på, altså noget som, kunne man forestille sig, det kan jeg allerede gøre det, at man laver sådan nogle ambassadører, man så sender ud og holder. Så fortæller på skoler rundt omkring i Danmark? Ja, men vi er jo lidt en konkurrent til skolerne også på en eller anden måde. Altså det kan man, men det er ikke sådan, vi kan komme ud og fortælle om efterskolerne ude ved. Det er ikke nogen, der sådan vil lade os bare fortælle. Det er jo markedsføring. Så det er jo det der med, det er jo sådan på grænsen af, om vi er, hvor kommercielt tingene må være. Men altså, vi er ude til messer, og vi er ude til sådan forskellige uddannelsessteder, hvor vi prøver at fortælle om det. Ja. Så har vi gjort det for at tiltrække sjællandske kunder, så afhenter vi dem jo i Aalborg. Det vil sige, at de skal bare selv finde ud af, fordi det er jo lidt bøvlet at komme fra Hellerup, hvor vi har to elever i år fra, og så til herop. Men i det øjeblik, man kan tage flyet fra Kastrup, så kan man tage metroen fra Hellerup til Kastrup, og så kan man sætte ind i en flyver, og så kan man flyve til Aalborg, og så kan henter vi med Aalborg. Det er også så fint. Det er jo sådan en service, vi går for at sige, jamen, hvordan gør vi landet mindre? Ja. Og fly er jo billigt og hurtigt, og det vil sige, at man plejer at sige, at det er faktisk hurtigere at komme fra Hellerup til Sæby, end det er måske fra Kolding til Sæby. Det er ikke engang noget. Nej, fordi at, jamen, det fungerer bare effektivt. Aalborg Lufthavn fungerer effektivt, og så det er det må vi sige, den del, og der møder vi faktisk kun positivitet for dem, der kommer over fra. Men der kan man sige, så er der jo allerede nogle ambassadører derovre, det er der, som så kan udvide sig, ikke? Jo, jamen det er helt fantastisk, den måde vi har fået det ligesom etableret på, og gjort Danmark mindre på den måde, eller Nordjylland tættere på København. Hvad laver I ellers af arrangementer? Altså er der sådan noget specielt, som tiltrækker folk her? Altså, hvis vi ser bort fra en fodboldkamp eller en... Jamen altså, det primære, der tiltrækker, det er jo linjerne. Det må jeg sige, det er jo det, man vil lave efterskole på. Men det, der er rigtig svært, det er jo, at man vælger efterskoler i 6. og 7. klasse. Men der sker jo altså rigtig meget, fra man går i 6. og 7. klasse, og til man går her i 9. og 10. klasse, også med det enkelte elev. Ja. Så det er jo noget andet. Så det, vi skal sælge skolen på, er noget andet, end det eleverne gerne vil have, når de kommer. Fordi der er altså forhold på, hvad man har i 6. og 7. klasse og i 9. og 10. klasse. Der er lige gået 3 år, og verden er lidt anderledes. Ja. Men altså arrangementer, altså der er jo ud over vores store, så har vi jo en kanotur op på Uggerby Å, som er rigtig hyggelig, og som er levende. Og så er der jo alle de her fællesskabende arrangementer i løbet af året med Halloween, med gala, med fastelavnsfester og sådan noget, som er en del af det af programmet. Ja. Vi har også bedsteforældredag, og vi har søskende weekend, så der sker jo mange ting i løbet af sådan et skoleår af forskellige aktiviteter. Hvad med kajakroning fra Vorså, eller Vorå hedder det jo? Ja, vi er altså ned, det har vi også, men vores del er så kano på Uggerby Å, og vi skal til at være med her i et projekt, når nu vi skal til at lave den nye Sæby Havn. Ja. Hvor vi skal se, om vi kan få noget valgfag i noget paddle. Vi har noget klatring, vi har golf, vi har... Ja. Så vi prøver virkelig at være rundt omkring for hele tiden at finde på nye idéer. Ja. Fordi paddleboard, det jo bliver jo mere og mere... Helt vildt populært. Altså, der er nu, bor der lige der. Og, når vi er nede på Sæby Havn. Ja, og der er... De paddler over det hele. Ja.
lige præcis. Ja. Og der, det tænker jeg også, det er et valgfag, vi får her. Altså. Det er da fedt. Ja, vi skal have møde med, altså, ja, hvordan vi kan blive en del af det nye projekt nede på CB Havn. Så det bruger vi også tid på. Altså det er det der med hele tiden at prøve at komme ud og røre, hvad rører sig rundt omkring, og hvad er det for nogle ting, der kunne være sjove og spændende for vores elever. Samtidig med, at det skal huske, at det er på et grundtvigkoldsk dannelsesbegreb. Så det er jo hele tiden det her svære balancer, som vi... Hvad har I, altså... Er det på et kristent grundlag? Nej. Altså... Det er med grund, vi er jo kristen, men det er jo ikke, vi er ikke en kristen efterskole, vi er en grund, vi er koldsk efterskole. Ja. Altså, så det er ikke, vi bærer ikke bordbøn, og vi har ikke nogen andagter eller lignende. Nej. Vi har fællesskabet som det bærende, og det er... Det er jo vigtigt. Det er. Så nej, vi er ikke en kristen efterskole. Synger I? Ja, det gør vi. Ja. Vi har her til morgen, den trak lidt ud morgensang, derfor er jeg lige blevet et par minutter forsinket til din aftale. Det, vi har morgensang mandag og fredag, og aftensang om torsdagen. Så vi har, ja, og eleverne, det er jo det, der er sjovt, når de er færdige med efterskole, og hvad er det, så de husker tilbage på? Noget af det, de allerbedst bare kunne tænke sig, det var bare sådan en formiddag at kunne sætte sig ned og synge. Altså, det er jo det er utroligt, som sådan noget, det er jo det helt simple, det er jo ikke fodboldkampene, dem har de jo glemt. De har jo glemt alt muligt andet, men de der øjeblikke, hvor der bare er ro omkring en, og man bare sådan kan være, det er jo de øjeblikke, som eleverne, det er det, der sætter allermest spor, det må vi bare være ærlige at sige. Har du et indtryk af, hvor meget de her elever bærer det med sig videre frem i livet? Nej, det må jeg jo være at sige. Det hører jeg jo, at de har, men de elever, nu skal man huske, det er jo kun mit tredje elevhold, så det er jo lidt svært at, sådan at reflektere rigtigt tilbage over, hvad er det for nogle spor, vi har sat med de elever, som jeg har været en del af. Ja. Fordi det er jo noget med, man hører, men jeg kan jo høre på dem, der har været i mange år, at de møder elever, som fortæller de gode oplevelser. Jeg kan jo også i vores bestyrelse, hvor det er tidligere elever, der sidder blandt andet, fortæller om, hvad det er, de fik ud af at gå på efterskole. Mm-hmm. Så jeg er slet ikke i tvivl om, at det er spor, der sætter sig hele vejen gennem livet. Men det er lidt svært for mig præcis at sige, hvad det er for et spor. Men kan du fornemme, om de børn, der kommer her, om de enten overvejende eller i hvert fald i stor grad, er børn af nogen, der har været på efterskole? Jamen, jeg tror da helt sikkert, at mange... Men har været på efterskole, men man skal jo huske, at der kommer flere og flere børn på efterskole, og det vil sige, at der må være, og eftersom der er kommet flere og flere i løbet af de sidste generationer, så må der jo være færre, hvor det er nogen, der har selv været på efterskole. Ja. Så jeg tror, det er en kobling af, altså, men mange har der efterskoletraditionen. Okay. Og så er det også typisk for os, at så beder man sig lige fast i et sted. Ja. I øjeblikket, der kommer børnene fra Læsø på Stidsholt. Okay. Og så har der været nogle år, hvor de ikke er kommet. Altså det er sådan meget, og vi er super glade, vi får nogle helt vildt dygtige og selvstændige og gode børn fra Læsø blandt andet. Altså det er bare, man har sådan nogle steder, hvor man ligesom bider sig lidt fast, og så laver et godt produkt, og der bliver en god, man kan mærke, at der er en god samtale om det at gå på skole her, og så det bliver bare sådan en god historie og selvforstærkende. Men jeg tænker bare alligevel, altså det her er en idrætsefterskole, ja. Så der må være en interesse for idræt, trods af. Altså, jamen det er det også, men altså, vi har også nogen, der dyrker idræt fire gange, altså der måske ikke er fitness, altså, det er ikke sådan, man skal have sådan en passion for en enkelt idræt, eller nogen bare har lyst til at dyrke flere. Man skal selvfølgelig have lyst til at røre sig, det vil jeg sige, men så findes der også et valgfag for nærmest lige meget, hvilken form for idræt man har lyst til, og man kan kombinere dem, så man måske har en gang badminton, og to gange fitness, og en gang håndbold. Altså man skal ikke nødvendigvis være brændende for en idræt. Man skal bare have lyst til at bevæge sig. Man skal have lyst til at være en del af. Man skal vide, at når man kommer her, så er det en del af det. Så er det en del af det. Man skal ud og bevæge. Det skal man. Altså så hvis man ikke vil ud og bevæge, så skal man finde en anden efterskole. Ja. Og det tror jeg, at men det vil de fleste unge mennesker også godt, når de bliver sat. Altså vi har jo nogen, der går til svømning, men så laver de jo tre andre ting, fordi det er sjovt. Ja. Og det er jo, og det man skal huske, når man går på efterskole, det er, når man derhjemme går til et eller andet, så handler det hele tiden om at skal flytte sig fra, ej, jeg sad også godt i sofaen, og nu vil jeg hellere, ej, jeg skal til at køre, eller jeg skal. Ja, ja. Her foregår det samme hele under samme tag, og det hele foregår sammen med vennerne. Altså alt, hvad du gør, det er sammen med de venner. Det er den samme, du sidder og snakker i sofaen med, som det er, du går ud og spiller fodbold med, som du spiller badminton mod, som du... Altså, det er det, der er helt specielt, og derfor kan man dyrke idræt på en helt anden måde. Meget, meget nemmere. Ja. Jeg tænker også lidt på, i dag, der ved jeg jo, altså erfaring, uanset næsten, hvor jeg kommer hen, børn og unge er kræsne. Ja. Meget kræsne. Men det har de vel ikke sådan det helt store valg for at være her, vel? Altså, der er noget, der de er ikke kristne, de er bare forkælet. I det øjeblik, at der ikke er det store udbud, så lærer
langt de fleste. Altså vi oplever så lidt problemer med det her med kredsenhed. Ja. Der er nogle af forældrene, de kommer og afleverer dem, så siger de kredsene. Ja. Men altså, når først de begynder at spise, altså de spiser det, der bliver serveret. Ja. Og de kan jo ikke købe andet. Nej. Vi bor ude på landet, så man, der er jo nogen, der skulle døje med hjem, så hvis de ikke gider at spise det, der bliver serveret hjem, så går de på tanken, eller de går, det kan man jo ikke her. Nej, det hvis man skal, altså, skal man, ja, så skal man ville det, kan man sige. Så er det virkelig, fordi de ikke har kunne lide maden, hvis de skal ud og hente noget andet. Ja. Så det, altså, jeg synes faktisk ikke, vi ser det. Selvfølgelig er der nogen, der har nogle ting, de ikke kan lide, og det skal man have respekt for. Ja. Men der bliver spist op, og der bliver spist alt muligt, og det er dejligt varieret kost. Og, jamen, jeg synes faktisk, at det er et meget, meget lille problem. Ja, det med jeg kan ikke lade være grine i gang med, fordi jeg har faktisk hørt det flere gange uafhængigt, altså forskellige, hvor et eller andet er blevet serveret for lille Peter, og så siger mor, nej, ved du, det skal du ikke spise, det kan du ikke lide. hvor vil hun så lide det fra? Ja, og det er jo det, er jo det, det er, vi som mor ikke kan lide det. Ja, det kan man jo sagtens tro. Men altså, der kan det også være nogen, altså, det er jo mit problem er, at jeg selv har verdens mest kredsende datter, og en søn, der spiser alt, så jeg synes virkelig, at det, men hun øver sig. Og så derfor ved jeg også, at der er nogen, der bare er håbløse med omkring mad, og det er absolut ikke, fordi jeg selv er kredsen, det jeg spiser det, der bliver serveret. Ja. Men... Det sådan er sådan er vi. Der er der også ting jeg ikke kan lide, men jeg spiser også hvad der det er det. Serveret, vi spiser hvad det er også. Ja. Det er også det med at lære det. Det synes jeg også man, altså man smager på det der, og det er lidt nemmere at fortælle en der er blevet 12 end en der er 8, vil jeg sige, at man spiser det. Altså det. Ja. Helt sikkert. Det her det er et klasseværelse, så var der et ved siden af. Ja, vi har 5 klasselokaler i alt, men jeg tænker lige vi går op og ser der hvor de har e-sport, som jo er det der sådan måske skiller sig mest ud. Ja, fordi det er jo... Det der er også et klasselokale, et lille klasselokale. Men jeg har svært ved at... Altså helt få sådan e-sport, ikke? Altså sko. Ja. Vi kan bare lige stille kaffekoppen her, så kan vi hente den senere. Yes. Der er så ikke en e-sport. Det er også en e-sport. Ja. Nej, jeg skal nok komme ned og hente den. Så går vi så ovenpå. Vi går ovenpå. Og jeg ved faktisk ikke, det kan være vores, vi kan lige hilse. Vi har jo 6-7 grønlandske elever. Det kan være, at de er her. Nu kan vi have på vejen her. Jeg ser, vi sidder her. Okay. Og Jonas er i gang med... Hej. Hallo, hallo. Hallo, hallo. Se, vi har 7 elever. Nej, det passer ikke. Vi har 7 elever på Grønland. Ja, må jeg godt undskyld, jeg afbryder. Det er enormt. Jeg har en vildere trøj. Ja, så den ene her går i en almindelig dansk klasse, og de andre går i en klasse med grønlandske elever, når de har dansk, engelsk og matematik. Det er sådan for, de er ellers faktisk i år, og de er faktisk ret dygtige, nogle af vores elever. Og så har vi Karl. Nej, jeg driller bare, Karl. Så ja, de går her, og vi har sådan cirka 6-7 elever fra Grønland. Og de er super søde, og nogle af dem. Nej! Og vil gerne, og Er det fedt at være her? Ja. Ja. Det var super. Det tror jeg, de synes. Det er noget lidt, det er noget helt andet. De har i hvert fald sagt, at de synes, det er sjovt. Men altså, det hele er... Altså, nu spørger jeg dumt. Okay? Ja. Ikke grin af mig. Men I taler alle sammen også dansk, ikke? Altså, eller det... Østdansk, hvad hedder sådan noget? Ja. Man taler grønlandsk. Og dansk. Nogen snakker bedre dansk end andre. Ja. Karoline er rigtig dygtig til dansk. Ja. Og jeg tror, at det er også nødt på meget, man har snakket derhjemme. Hvor man kan sige, at Niels og Frederik og Nelo, de er måske lidt svære ved dansk. Så det er det der, hvor meget man har snakket dansk, ikke også derhjemme. Ja. Er det ikke korrekt, Pernille? Det er sådan lidt forskelligt, hvor dygtige de er til dansk. Tæller du grønlandsk? Nej. Vi er engelsk nu, så prøver at snakke med det. Det er de faktisk også okay til i år. Det synes jeg. De er bedre end dem, der var sidste år. Ja. Så men det svinger rigtig meget. Ja. Det er da bare super. Ja. Men de får ikke lov. Det er kun her i dansk, engelsk og matematik, de får lov at have timer kun med grønlandske elever. De bor på værelser sammen med danske elever. De må slet ikke bo sammen. Nej. Fordi det er noget af det, de kommer på efterskole for. Det er for at blive dygtigere til dansk. Ja. Så. Det hjælper. Der var nogen af dem herinde, der sagde, at dengang de har været her i Pua, må jeg ikke nok få lov at bo med en af de andre grønlandske elever? Og det snakkede vi så lidt om, at måske, og nu har de faktisk kommet i den anden der og sagde, at det var faktisk okay at bo med dem, de boede sammen med. Ja, måske lige vente, så det er sikkert. Ja. Så, men det er jo også rart, vi andre ved jo også, hvis vi er ude og besøge et andet sted, jamen, så kan vi også godt lide at snakke dansk sammen med. Så det er jo både, de kan godt lide at snakke grønlandsk, så man har noget, man kan snakke det, man er vant til at snakke. Jo, helt sikkert. Men de ved også godt, at de skal øve sig i at snakke dansk. Hvad?
Have a good day. Mm-hmm. Thank you. Yeah. Okay, moving on. Martha. Det er fint. Det er super. Ja. Men der er så ikke undervisning her lige nu, men ja, der er nogen, der sidder. Men der kan du se her. Hold op. Der sidder Ej. Mathias. Hej. Han er gennem drejet. Der sidder nogen herinde og sidder. Er du sådan helt begravet? Han er e-sport badminton-dreng. Ja. Yeah. Okay. Og her sidder nogle flere. De har slukket lyset, kan jeg se. Det er nok for ikke at... Skal det være sådan mørkt i sådan et e-sport? Nej, det behøver det ikke. Jeg tror bare ikke, de tænker over, at det skal tændes. Hold da. Ja. Der er jo computer over det hele. Ja, det må man sige, jeg ser. Hvor mange er der? Det ved jeg ikke. Er der 38 computere? Men det er ikke alle sammen, der har e-sport som linje. Nogle af dem har også bare computeren med hjemmefra. Nå, nå. Altså, Claudio, han er fodboldspiller. Men har åbenbart fri lige nu, så kan han tage sig over og spille computer. Ja. Han skal i hvert fald stå i mål i aften, når vi skal ud og spille fodboldkamp. Og Mikkel, han er både håndbold og fodboldspiller, så han sidder der. Og Magnus er, spiller også håndbold. Philip, han har fitness, så der er faktisk ikke nogen af dem her. Jo, der er kun Magnus, der er på e-sport. De andre, de er på andre linjer, så har de bare en computer med heroppe, og så kan sidde og spille, når de er fri. Hvad? Jeg er på kombi. Ja, kombi, men du har e-sport primær jo. Ja. Ja. Men det er der ikke nogen. Alle rører sig på et eller andet tidspunkt. Ja. Alle rører sig. Ja, ja. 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 Magnus, han går her på andet år. Han var her også sidste år. Det var Philip faktisk også. Så det... Kan man være her 2 år? Ja. Altså 2? Det kan man faktisk godt. Okay. Aspen. Det var ikke klar. Nej, ja. Det var da fedt. Ja, de har i hvert fald selv valgt at være igen i år, så. Ja, jeg har fundet. Det var da lidt interessant. Jeg troede, man havde en sæson på en efterskole. Ej, det er faktisk en del elever også. Der er 2 år. Der er nogen, der er jo fældende, hvis nu man har haft en lidt trælsnit 8. klasse, så går man her i 9. Og 9. er jo så det almindelige folkeskoleår i en eller anden scene. Ja. Fordi man skal igennem det hele. Og så i 10. kan man fordybe sig lidt mere. Ja. Jeg tænker lige, vi skal gå op ovenpå, for du se lidt om, hvad vi har gjort omkring corona. Ja, ja. Men så går du endnu højere. Det er jo lidt usædvanligt for mig at se en efterskole, der er så høj. Ja, vi har. Og der er faktisk en etage ovenover os. Ja. Er der nogen, der har været rigtig super her? Eller nogen, der har mosklet, eller den skal laves. Nå, her det er gammelt. Ja. Se, nu kan jeg godt se, og skuldet er lidt skævt, og det hele er, men det er sådan set fint nok. Hej. Der ligger Esben og sover. Værelsen er jo sådan set fint nok. Så er bare til at blive renoveret. Ja. Hej Rune. Rune han går også på andet år. Rune han er en mega god dreng. Ja. Det er han i hvert fald blevet over tid, ikke også Rune? Jo. Jo. Så jo. Det er fedt. Men så hernede, der har vi lavet... Nu er der ikke nogen, der vil gå op og ned. Så her har vi lavet sygegangen. Sygegangen? Ja. Hvis vi nu skulle få et tilfælde af nogen, der er syge, ja. Der er faktisk nogen, der ikke har fået ryddet op, så ligger her de ene værelser heroppe, hvor vi kan isolere dem. Okay. I en periode. Ja. Sådan at... Bad og toilet til syge elever. Bad og toilet til syge elever. Aha. Sådan at hvis man nu skulle være syg, ja. Jamen, så har man faktisk muligheden for at blive isoleret, indtil man kan hentes hjem. Og hvis man nu ikke er syg af den grund, man kan også have dårlig mave, eller man kan have noget andet, så får vi dem herop hver for sig selv, så smitter vi ikke andre. Og så bliver man simpelthen bare isoleret. Isoleret, ja. Vi bliver faktisk rent fysisk isoleret fra alle de andre, og så sørger vi for at have mad og alt det her. Men det er jo meget smart, fordi man kan også bare have en ganske almindelig forkølelse, så man kan have alt. Så bliver træt så forskellet af alle de andre. Og man kan også bare sige, hvis man har en så dårlig, så er det også bare rarere at være sted og være stille. Jamen, så kan det godt være 30, man skal være ude sammen med alle andre. Ja, men absolut. Så det er sådan det, der er ideen omkring det. Ja. Så nu er vi rundt. Hvor er vi henne? Vi går lige hernede. Ja. Så du ser den sidste del af skolen. Vi har jo faktisk vores eget fitnesscenter. Ja. Svømmehallen, der tager I hvor? Der tager vi til Sæby. Til Sæby, ja. Vi har jo vores 2 busser, som kører eleverne derned. Så. Ja. Men her er vores fitnesscenter. Hold da. Og det er stort. Fedt. Men altså, og det, nu siger det absolut ikke som noget kritisk, fordi jeg synes, det er så fedt det hele. Men man kan godt se, at vi trænger til en kærlig hånd, ikke? Det gør det jo. Ja. Og det er jo rigtig mange steder, at... Ej, det er stort det her. Det er helt vildt stort. Hold da op. Er der nogensinde så mange, at de bruger det hele? Nej, de er ikke alle maskiner samtidig, det tror jeg ikke. Hold da. Men alle maskiner bliver... Udefra, tjener nogle penge på det. Ja, alle maskiner bliver brugt...
kan man sige, før eller rundt omkring forskellige tidspunkter. Ja. Så, Ej, hvor ser det. Det er jo super fedt. Ja. Det bruger de meget, og det med at kunne træne, og det med at kunne gøre noget ved det, altså, ja. Det er virkelig, virkelig godt. Det kan man nok sige. Ja, det er faktisk bare i orden. Så kommer vi ud her. Her er vores vaskekælder. Ja. Ja, det er jo, når de nu bor her i længere tid, altså der er jo mange, der ikke er hjemme hver weekend, så kan de vaske. Okay, det sørger de selv for. Det sørger de selv for. Det er en del af det, man skal huske. Ja. Det er drenge, det her, kan jeg se. Der har lagt det tøj ved. Ja, det er i hvert fald nogen, der ikke har fået ryddet op efter sig. Der er heldigvis rengøring i aften, så bliver det gjort rent igen. Ja. Så er det et vaskerum, og vi har... Ja. Og der er også et tørrum. Ja, tørrum. Det er jo bare et gammelt fyrrum, kan man sige, som så kan bruges med. Det ser sådan set nogenlunde ud, vil jeg sige i dag. Tidst så kan der også komme ned, så ligger der tøj over det hele, og der ligger... Så der er altså rimelig... Altså, man skal jo huske, at man har 117 teenager under samme tegn. Så hvis man har haft en teenager derhjemme, så kan man så bare gange dem 117, og så foreslår man, det kan se ud. Jeg synes, det er rigtig fint at rydde det i den sammenhæng. I den sammenhæng, ja. Ja, det er jo selvfølgelig... Så nu kommer vi derop, hvor vi stillede vores kaffe. Så kan vi tage det med. Du har ikke fodbold i dag, har du? Jo, jeg skal komme. Ja, jeg regner med, at du gør det godt i dag. Jeg skal være træner i dag, Malte. Det kan du forklare det. Han skyder 8 meter højt, men han er 28 cm. Hvis han står 20 meter oppe i luften, så er det 28. Ja. Der er også et lille... Der er også klasselokaler. Klasselokaler, ja. Så det er der jo sådan overalt. Jamen altså, det er så fedt. Ja. Ja, så er vi så helt inde igen. Nu har vi været rundt på det meste af skolen. Ja. Hvad er der så, altså... Alt hvad der hedder indendørsport, det foregår nede i den store hal. Ja. Og så svømning i svømmehallen i Sæby. I Sæby, ja. Fodbold, det er så her i sommersæsonen, der er det på vores egen græsbane udenfor, og i vintersæsonen, der er det på kunstgræs nede i Sæby. Ja. Og e-sport oppe i e-sportlokalet, og fitness over i forlovssalen. Ja. Så det er de store sport. Så har vi så, for næste år har vi jo så golf, som en af vores linjer. Og golf har vi så indkøbt to golfsimulatorer, som skal bruges og være over i Flisland. Den skal renoveres, og så bliver de stillet op derover. Og så spiller vi så ellers i Dornlund Golfklub, som vi har samarbejde med. Ja. Det kunne man også have gjort i Sæby, men vi har igennem de sidste 2-3 år haft et rigtig godt samarbejde med Dornlund Golfklub, ja. Så derfor er det det. Ja. Vi har også samarbejde med rigtig mange forskellige uddannelsesinstitutioner i Frederikshavn Kommune, altså med Martech, hvor vi står for svømmedelen. Vi har omkring elitesportklasserne i Frederikshavn, hvor vi står for vores badmintonundervisning. Altså, så vi samarbejder med alle. Vi er ikke sådan, vi hører til Frederikshavn Kommune med Sæby som vores primære, men ellers så vi hører til i hele Nordland. Det er også derfor, vi er Nordlands idrætsefterskole. Hvad gør I for eksempel i forhold til, kommer I ud og se andre steder? Ja. På udflugter? Ja, lige præcis. I forhold til det her? Ja. Brobygning, og vi har været ved Kunstmuseum i Skagen, vi har kulturture, hvor vi er rundt i hele Nordjylland, og især vores grønlandske elever, gør vi rigtig meget ud af det med at være og prøve at være i Danmark, og se, hvad er Danmark, altså hvad er det, eller hvad er Nordjylland, så rigtig meget ud af huset, og ud at se området, vi er i, altså meget med fokus på det lokale. Hvad er der noget specielt, som I altid gør, som ligesom er? De plejer altid, når de er heroppe, at være på Kunstmuseet i Skagen. Ja. Det plejer at være det, vi... Og så ud at se både Vest- og Østkysten, for at se kontrasten mellem de forskellige steder. For det synes vi, at det er det, der er specielt ved Nordjylland. Det er jo, at man inden for så fort, vi skal få... Nu er vi jo på Østkysten, men Vestkysten er jo et helt andet miljø, end Østkysten er. Ja. Så det synes jeg faktisk, det er det mest specielle ved Nordjylland. Så er I ind til byerne, til Aalborg for eksempel? Jamen, Aalborg er jo også en del. Vi har ikke sådan en byudflugt, men de fleste af dem er jo logisk i Aalborg. Ja. Og de har også venner på kryds og tværs, så de... De der to, de er meget lokale. En fra Gandrup og en fra Brønderslev, så det er Vesterhassing. Ej, det var tæt på. Det var ikke. Det er næsten samme postnummer, ikke også? Næsten. Så der har vi så køkkenet. Og det er jo et produktionskøkken, der laver mad til 120. Tre store måltider plus det løse hver dag. Så og Freja, hun er i opvasken, kan du se. Det er hun bare, og hun ser glad og smilende ud. Wow, Freja.
Er de unge? Ja, en uge er man i køkkenet. Det er et nyt køkken, hvor der er den her uge. Og er ved at lære det. Så det er da herligt. Ja, Lisa er i gang med potteskæren, og Katrine er i gang med baning, og Daniel er nok ved at lave noget middagsmad. Hvad er menuen i dag, Daniel? Det er kødsovs, vegetarisk. Vegetarisk kødsovs? Og grov pasta. Ja. Det dufter godt i hvert fald. Det er godt. Det vil sige, at der er simpelthen ingen kød i dag. Ja, ingen kød i dag. Det er spændende. Og drengene, de har været med til at smage den til, så vi har snakket smag. Ja. Ja, fremgangsmetoder. Og så har vi selvfølgelig kigget på det, ja, det resultat, vi så har kommet frem til. Og er det en pres? Ja. Ja. Også der er ikke kød i. Eller, det er jo ikke en kødsovs. Er det en god sovs? Det er godt. Ja, det er godt. Og den skal så med hvad? Grov pasta, som står herovre siden af. Og det er jo den læring, kan man sige, når man har snakket fremgangsmetoder, men også i forhold til smage. Ja. Så har vi startet med at kigge på, hvordan smager det. Og så kommer det standardsvar. Det smager godt, eller det smager skidt. Ja. Men vi fik frem til, at det smager godt. Så udvikler vi derfra og siger, hvad er det så, vi kan smage nu her? Så fik vi jo kigget på alle de ting, vi har sat i. Hvad gav det til retten? Og hvad vil vi gerne have fremhævet i retten i forhold til de krydderier og så videre, der er kommet i? Så vi snakker om, hvordan smager vi? Og til sidst, så vi snakker om, hvad giver det i samlet billede i forhold til det tilfredsstillelsesfelt? Om det er det acceptable felt, vi er inde i nu, eller om det mangler det ene eller det andet? Ja, fordi det er jo ikke bare et spørgsmål, når det smager godt, hvorfor smager det godt? Ja. Hvad er det godt, at det smager godt? Ja, ja, lige præcis. Og det er også lidt forhold på at lave, altså det er jo også en gryde, der er lidt større end, ja, det, end det, vi har derhjemme. Det må du vise. Altså, jeg synes ikke, at jeg har så stor en gryde. Nej, vi har ikke tit, vi har behov for så stor en gryde. Ej, hvor lækkert. Så, og så er det her klokken halv 12. Og så er der løbsteg. Nej, det er noget robrød. Det er en robrød, det her. Ja. Det går meget mere, at vi får alt for os. Altså, ja, men det er jo så skønt. Ja, i det omfang, vi kan, så skal det, altså pålæggen, det har vi selv. Ja. Det er altså en steg, vi selv har skåret ud, og altså, det skal være fra bunden, det vi laver. Hvor er det godt. Ja. Og det er det. Jo, altså, det er jo super fedt, at de unge også lærer det. Ja. Altså, og kan finde selv at være med til det også. Mm-hmm. Du ser ud som om, du er simpelthen ved at kede dig. Det er meget fokuseret. Jeg er meget fokuseret, Rigsgaard, i det. Jo, jeg tror helt sikkert, du har ret. Jeg er også meget nede efter den kamp i går. Ja, er du nede efter den kamp i går? Jeg kan ikke forstå. Nå, tabte de. Det var nok Liverpool. Nå, okay, på den måde, ja. Så det kan jeg ikke forstå. Nej, det har vores lever. Ja, det er jeg ikke tvivl om. Så var der morgensang et eller andet sted. Har vi været der i nærheden? Fordi da jeg kom, ja, så foregår det. Hvad var det? Det er herovre, der er morgensang i Ligo herovre. Ja. Hey. Vi sidder og knokler. Vi knokler. Vi arbejder hårdt. Ja. Så nu kommer vi så ud af hoveddøren. Hvad er det så for et rødt hus, der er herovre? Det er vores administrationsbygning. Okay. Der kan vi lige gå over og sige hej til Lise bagefter. Ja. Men vi går lige hen, hvor vi har haft morgensang. Ja. Hvad er det så for et hus, hvad har det været? Det har faktisk altid været sådan en gymnastiksal. Altså en gammel, okay. I gamle dage var det en gymnastiksal. Ja. Det ligner det jo stadigvæk. Ja, og så det er jo her, hvor de så sætter de stolene frem, når der er morgensang. Og så har vi morgensang her fra flyet, og så, men så bliver det jo også brugt, når der er fitness til at træne i. Ja. Så det er sådan et kombirum af to forskellige ting. Og der er en scene? Ja, men det er jo den fra 9. klasse. Der har jo en gamle dage sikkert været opført. Det har jo ikke brugt i mange år. Det bliver brugt én gang til lærernes julespil, når de laver julespil for eleverne. Okay. Ellers bliver det vist ikke rigtig brugt til nogen som helst ting. Okay, men har du noget foredrag herinde? Eller noget? Ja, det har vi. Ja. Altså sådan et foredrag om året med forskellige temaer. Sidste år havde vi fem Daniel Ry herude og holdt foredrag om hans Ser du månen, Daniel. Så prøv at have sådan et par stykker ude og sige noget andet og holde et foredrag om et eller andet aktuelt eller politisk. Eller det kan være alt muligt. Altså også på nu, der er jo amerikansk præsidentvalg. Men altså man kan sige, lige i øjeblikket holder vi lidt igen også med at have gæster udefra, altså, ja, hvad sådan noget angår. Altså, vi skal jo hele tiden mærke efter, hvad er klogt. Det skal man også sige. Vi er jo også sådan, hvad er klogt? Hvad er det? Altså, lige for øjeblikket, der skal man jo bare måske sige, det er ikke klogt. Ja, og vi har en stor katastrofe for os, at efterskolernes dag jo blev aflyst, fordi det er jo der, vi normalt tiltrækker vores kunder. Ja. Så har vi jo måttet finde ud af, hvad gør vi så? Og nu holder vi så åben hus i uge 43, hvor vi har delt op i mindre portioner. Håber, at smittetallene falder lidt hen over efterårsferien, ja. Og så åbner op for færre besøgende. Ja.
vi kan ikke gøre andet. Altså vi bliver nødt til hele tiden at prøve at mærke efter og se om... Men vi må også konstatere, at det er jo ikke... Jeg tror ikke, det her det bare forsvinder. Nej. Altså, der er nogle ting, der bliver ændret fra nu af. Måske blødes op på en eller anden måde. Ja. Ja, det er jo det, der hele tiden er spørgsmålet, fordi vi skal også kunne leve, og vi skal være mennesker, og mennesker er sociale væsener, og vi skal have behov for vores sociale kontakt, så... Altså, jeg tror, der kommer noget med, hvis der kommer en vaccine, eller i hvert fald bare, der kommer noget, der kan gøre os raske, hvis vi bliver syge. Lige præcis, det er jo det der. Ja. Ja, så kan vi jo komme tilbage til en hverdag, der kan være nogenlunde normal igen. Se, herovre der sidder... Lizzie. Hej. Og Lizzie, hun er jo den, der sørger for, at alt det administrative, det er i vinkel på skolen. Hun laver alt, både sekretær- og bogføringsarbejde. Ja. Så hun har også nok at se til. En meget vigtig person. Ja, det synes jeg også. Det er der ingen tvivl om. Ja. At der skal være, hun har sørget for, at der er styr på tingene. Og det er jo rigtig vigtigt. Men det herovre, det er ligesom det, vi kan kalde vores administrationsbygning. Ja, det er hjertet. Det, ja. Yeah. Det er jo det værd af hjertet. Vi er jo heller ikke noget uden elever eller undervisere. Det er jo eller... sådan der, hvor det hele skal. Ja, det skal koordineres. Ja, lige præcis. Ja. Og bor du herovre også? Eller? Jeg bor ingen sted. Du bor ingen sted? Nej. Du har ikke dit eget lille kontor? Nej. Du er på lærerværelse. Ja, og så er jeg her i et mødelokal over ved siden af. Og så er jeg her, og så er jeg... Så det er der, hvor det sker. Meget, meget, meget ledelsesforskning tyder på, at hvis man skal have ledelse tæt på, og jeg har svært ved at se, at man kan være tæt på et kontor. Jamen, det kan man ikke. Så jeg kan godt lide at sammenligne det med fodbold- og håndboldtræneren. Ja. Og hvis man skal være træner for nogen, eller hvis man skal være inspirere nogen, så bliver man nødt til at være der, hvor de er. Og det forsøger jeg. Jeg har siddet på et kontor i 6 år. Ja. Men jeg synes jo ikke, at det var der, jeg var bedst. Jeg tror, det er... rigtig, rigtig fornuftigt, og jeg tror, det er så smart gjort. Det er i hvert fald spændende, kan man sige. Der er også nogle udfordringer, sådan er det jo altid. Når man træffer nogle valg, så er der også nogle fravalg og nogle tilvalg. Så jeg synes, det passer rigtig godt til mig. Og derfor er det. Og så har vi vores bestyrelseslokale, mødelokale her ved siden af. Ja, der er en aktiv bestyrelse. Ja, det er der. Ja. Hvor tit er der sådan... Det er der vel hver anden måned. Det er vores golfsimulator, der ligger her. De skal gerne sættes op her efter efterårsferien. Hvad er det for nogle, siger du? Det er de her golfsimulatorer. Jeg fortalte, vi skal have til vores golflinje, som er sådan en elektronisk, så jeg står selv. Det her, det er teknikken. Ja. Og så er der ude i der ligger alt det. Ja. Har vi et billede af en meget kendt lokal kunstner. Noget med sådan en Nautilus-univers. Det man kan sige... Ja, det er spændende. Ja, det er... Det er hvem er det? Ja, nu skal jeg huske. Hvad, kan du huske, hvad han hedder, Lizzie? Nej. Ja, men jeg kan faktisk ikke huske. Ja. Men det er meget, meget specielt, og det er faktisk også et meget, meget dyrt værk til Nactalius. Men der står et eller andet her. Men det skulle være meget, meget kendt maler. Det er simpelthen et spændende billede. Det er et rigtig spændende billede. Et fabelbillede. Ja. Og der var en periode i stedet, hvor man købte kunst løbende og købte lokal kunst. Og nu har vi det jo så. Det der problem med sådan noget her og en skole, det er, vi kan ikke hænge det op nogle steder. Fordi det, eleverne ville ikke have måske nødvendigvis den samme, og så ville det blive ødelagt. Ja, det ville være en... Så det er, vi har snakket faktisk meget om, hvad vi skal gøre ved det. For det er også det der, at vi har så flotte billede, der bare hænger herover og ikke bliver brugt. Det er godt nok sådan. Ja. Fordi det er... Det skulle der være nogen, der kigger. Og man kan jo se, hvis man har forstand på kunst, så kan man godt se, at det her det er altså flot malet, og det er... Sådan da. Ja. Det vil jeg gerne eje. Det ja, det tror jeg, der er mange, der gerne vil. De siger i hvert fald det, at... Altså, måske vi sælger det og køber et... Altså for så få pengene ud og købe noget mere, noget kunst, vi kan bruge. For det problemet er jo lidt, at det er lavet på en måde... sådan at hvordan altså de vil tro det er en dartskive eller de vil tro altså jeg kunne lige sige ja altså det er fuldstændig så vi hører simpelthen ikke uh-huh. Ja så det er jo skrækkeligt. Det er vi ved at finde ud af hvad vi skal gøre med ja altså det og det er også sådan synd ikke fordi det er jo det er da mega synd og det er jo det vi får det aldrig igen hvis man sælger det så det er sikkert. Andreas der er nu gået over en time og det er jo sådan set er der noget du kan altså det behøver ikke at være stoppet nu. Nej, det tror jeg ikke. Er der noget, vi mangler? Nej, det tror jeg ikke. Vi har været rigtig, rigtig godt omkring det. Jeg synes simpelthen, at du har simpelthen
berettet at gå ved, jeg er så glad for det. Jeg har forsøgt at sige en masse. Jeg ved, om det har du også, men det har jo været relevant det hele, ja. Så. Hvis, vi kan måske føle sig det. Din taske. Min taske, ja. Hej. Ja, min taske står over i kantinen. Nej, det spiser sig. Ja, det hedder jo på en efterskole. Det gør det. Jamen, det lyder også pænere og hyggeligere og mere hjemmeligt, ikke? Jo. På en eller anden måde. Men det er en sjov bygning. Det er jo det hele er sjovt. Det er jo ikke... Det er jo anderledes. Ja, det er det. Og det er jo også fordi, det er knopskudt over lang tid. Ja. Det er jo ikke bygget i en eller anden stil, eller på en eller anden måde, eller... Jeg stopper nu. Ja. Men jeg vil bare gerne sige tusind tak, fordi at du har vel... Vær sammen med mig her i over en time. Ja, selvfølgelig vil jeg det. Det er jeg rigtig, rigtig glad for, og nu skal jeg redigere og gøre videre, så kommer det ud i radioen. Ja. Så tusind tak. Selv tak da. Mange, mange tak igen til Andreas Larsen, som jo er forstander på Stigsholt Efterskole, eller Nordjyllands Idræts Efterskole Stigsholt. Og jamen, det har været rigtig, rigtig spændende. Jeg havde slet ikke forestillet mig, hvor meget der egentlig var. Og det er et meget anderledes sted. Visuelt er det meget anderledes. Men spændende, og jeg håber, at på et eller andet tidspunkt, inden for en ikke alt for lang distance tid, at skolen får nogle midler, så de kan få renoveret. Nå, men det har jeg jo ikke en dyt med at gøre. Jeg siger bare tak igen, og det har været hyggeligt. Og jeg hedder Susanne Lene Stolmvild. Tak fordi I har lyttet med, og det håber jeg også, at I gør næste gang. Og denne optagelse var fra oktober måned 2020. Husk, at du kan genhøre denne udsendelse og mange andre lokale indslag inde på vores hjemmeside frederikshavnlokalradio.dk.